Velkommen til Målets Anatomi, hvor jeg i dag gerne vil kigge nærmere på noget af det, som AGF meget gerne vil prøve på, nemlig at straffe modstanderne på direkte offensive omstillinger. Det var aarhusianerne meget, meget dygtige til sidste efterår, dengang de rådede over fartkanonen Arne Johansson. Han er for længst forsvundet til hollandsk fodbold, og i og med, at Peter Sørensen nok ikke er den mest kreative, hvad angår det her med at lave fine angrebsopbygninger, ja, så er det altså knibet noget for AGF med at spille sig til nok chancer. Det var ikke tilfældet i syvende spillerunde imod OB. Her vandt AGF nemlig med 6-3, efter at de havde været bagud med 2-0. Det er Osama Akharraz, der står for målet til 2-1. Lad os lige kigge nærmere på den scoring. Inden vi tager fat på AGF's angrebsspil, så lad os lige rette opmærksomheden mod OB's forsvar. OB var det hold i Superligaen i sidste sæson, der lukkede næstflest mål ind. Det var kun Silkeborg, der lukkede flere ind. Og det ser ud som om, at Troels Bech har lidt problemer med at rette op på den tendens. Prøv lige at se den her aflevering tilbage i banen af Anders Møller Christensen. Han sætter sin målmand Jesper Christiansen under gevaldig pres. Jesper Christiansen, han skal selvfølgelig bruge højrefoden der og sparke den ud til indkast. Det gør han ikke. Stefan Petersen, han opsøger chancen. Og så igen må vi rette et kritisk skær imod Anders Møller Christensen. Han gør ikke arbejdet færdigt, og det betyder Osama Akharraz. Han kan sparke returbolden ind i mål, ellers udmærket forsvarsspil af Diarra. Nu skal det ikke være ren kritik det hele, fordi AGF'erne de gør altså også rigtig meget godt i den her situation. De har tabt bolden, og så indleder de hurtigt et stærkt genpres. De er 6 mand i et lille område, og de aner hurtigt, at sidelinjen jo egentlig er den sværeste modstander, fordi den kan jo sådan set ikke rigtig flytte sig. Det er så at sige en mur. Og det betyder, at de tvinger OB'erne ikke bare til at spille baglæns, men også hasarderet baglæns, og takket være de her to aggressive kanter, Osama Akharraz og Stefan Petersen, som ikke er bange for at få blå mærker, ja, så lykkes det altså til sidst med hiv og sving og få den her bold puttet ind i OB's målreducering til 1-2. I målets anatomi, der har vi før haft fokus på ham her, Stefan Petersen, som er en af de bedste presspillere i Superligaen, og det viser han altså også i den her situation. Han er god til at ligesom forudse, hvad det er, der skal ske, fordi lige så snart Anders Møller Christensen han kommer på bolden, der starter Stefan Petersen altså sit aggressive løb. Først ind imod Kasper Larsen, og dernæst aggressivt ned mod Jesper Christiansen, og det får han altså fuld gevinst for, fordi det lykkes jo altså til sidst Osama Akharraz at få reduceret til 2-1. Ja, man fristes næsten til at tro, at Stefan Petersen han har en slags sjette sans for det her med at gå i pres. Prøv bare at se den her situation fra opgøret mellem OB og AGF sidste efterår. Der opsnuser han altså også, at der er en farlig aflevering fra OB på vej. Den kommer han imellem, og så går det ellers over stok og sten ned mod Jesper Christiansens mål. God aflevering ud til Arne Johansson og scoring til AGF. Han er rigtig, rigtig dygtig til det her med presspil, Stefan Petersen. Og det er han vel at mærke, når han er i form, og når Peter Sørensen han viser ham tillid.